Der var underholdning og action fra første fløj, da Brøndby tog imod OB søndag aften i deres efterårspremiere. Chris Sørensen sender dette skud afsted på Brøndbys stolpe som start på en underholdende kamp på Vestegnen. 38 minutter er der spillet, da Jallow han bliver fældet af Erik Djemba inde i feltet. Straffespark, siger kampens dommer Anders Hermansen. Der var ikke særlig mange, der var enige med ham søndag aften i Brøndby. Men det giver altså en gylden mulighed til Brøndbys Osman Jallow, som selv får lov til at eksekvere skuddet på Anders Lindegaard og placerer den sikkert i det modsatte hjørne af keeperen. 2 minutter senere, ja, så er den gal ned i det modsatte målfelt. Her er det Demba Nuren, som bliver fældet i feltet, og endnu en gang Anders Hermansen fløjter og straffespark denne gang til OB, efter at Jon Jønsson har haft sit ben lidt for langt fremme. Denne gang er det Chris Sørensen, der eksekverer skuddet 1-1 mellem Brøndby og OB ved pausen. Efter pausen går der 10 minutters tid, så sender Demba Nuren denne her afsted. De missiler, han er så kendt for, godt udefra og udplacerer altså Stefan Andersen i Brøndby-målet. Så skal vi 10 minutter længere hen. Værsgo, siger Jon Jønsson. Gør det godt igen efter sit straffespark. 2-2 hætter han frisparksbolden her i mål. Og dermed helt lige mellem sidste sæsons nummer 2 og 3.